går bare lige. Out of gas, gas, gas. Looks like our milk run just turned into a marathon. Tank. You shot me. Through that playground. Oh no. Ooh. Ask me a question. Ask me a question. Hey, watch out for landmarks. Maybe coming through here in a hurry on the way back. Ask me a question. Ha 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 ha. Reloading. Han er super på vej hen. Han går bare. Lol, de begynder at banke på døren. Det er ikke bare spørgsmål. Splitter. Zombie. Oh shit. Jeg er alt for fed, jeg kan ikke. Boomer. Oops. Hunter. Got a defib unit. First aid kit. Yeah. I'm a reload. Come on, y'all hurry up. Get him on my bar here, sir. Look out now. No, go away. I'm trying to do a dump here. Og se en archer. Vi dig. Witch bitch. We can cut through this garage safe. Nice. Magnum pistol. Here we go. What a witch a bitch on. Chubidra. Vi gik bare lige ved siden af den. Ellis. Hey, stop moving. All right, now I'm back. Reloading. Reloading. Yeah, anywhere. Yeah. Reloading. Lol. En hunter bunker. Hvor satan der? Så mange zombier. Hey, look out. Oh fuck. Undskyld. I guess. Throw the pipe bomb. Det ville være et godt tidspunkt.
Hunter Bunter. Go. Let none of them survive. Shake him up there. Watch out. Cover me, please. No. Jeg låste mig selv ud. Don't make me. Hold up, gonna heal. Hvad med luk endnu? Skal lige hele. Having a shot. Hele. Hold up. Ja, du skal jo have din... Chris, du skal jo have din adrenalin. Oh, yeah. Wow. Yeah, jeg nakkede så mange. Oh, shit. Vent din idiot, mand. Du er så dum, hvor er du? Hvis du er dum. Du er så dum. Nej! Det er på grund af alle witcher-bitcherne. Kan I se, jeg har en magnum? Det har I ikke. Nej. Det er dumt. Jo, det har du. Jeg lægger faktisk. Okay, jeg lægger ikke. Lad den ramme en slave, som siger her. Fail. Nej, jeg lægger ikke. Jockey! vi skal dræbe Jockey. Hey, Jace did! I know you shot me. Oh, fuck! In Witcher, bitcher. In Witcher, bitcher. Han løb hurtigt! Rigtig hurtigt! Han gemmer mig her. Åh, Chris! Han er syg, hva'? Du skød den. Lad os kunne finde den. Oh yeah. Jeg kan høre en bitch. Og en charger. Og en tank. Ja, den går jo kun efter mig. Yeah. Au, for sat. Den er død. Det skal vi. Vi skal den her vej. Bare ikke lige præcis den vej, du lige tog der. Nå, det er heller ikke den her vej. Vi skal over på det rør, der er der. Vi skal over på det, op på det her rør. Det kunne også være, vi er ved med at gå til fod. Det kan vi også. Så møder bare mange bitches. Grab pills. Pills here. Pills.